get your money. Tell it, Martin. Where have you been hiding your Christmas money? Oh, I have my secrets. Turn around. Look now. Oh, big jar this year. Vil du fuck af med den her, hva', lille lort? Oh, Bart, that's so sweet. It's the best present a mother could get, and it makes you look so dangerous. One mother, please. Wait a minute. How old are you? 21, sir. Get in a chair. Mm-hmm. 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 Attention all personnel. Please keep working during the following announcement. And now, our boss and friend, Mr. Burns. Hello. I'm proud to announce that we've been able to increase safety here at the plant without increasing the cost to the Hvad hader consumer du? or affecting management pay Din raises. dumme telefon. However, for you semi-skilled workers, there will Fuck be af med no hende. Christmas bonuses. And one more Hun thing. vil ikke have, at den viser det der søvn. Oh, thank God for the big jar. Where's that Bart? Ah! But Mom, I thought... Christmas, yeah. The best any family ever had. I get the feeling there's some... Well, Guy, I want to do the Christmas shopping this year. Sure, okay. Mark, let's see. Ooh, look! Pantyhose, practical and alluring. A six-pack, oh, only $4.99. Ooh, that's a paper. I bet Bart can think of a million things to do with these. That just leaves little Maggie. Oh, look, a little squeak toy. It says it's for dogs, but she can't read. Oh, Simpson, it's you. Oh, Flanders. What's the matter, Homer? Somebody leave a lump of coal in your stocking? You've been sitting there sucking on a beer all day long. So, So it's Christmas. thanks, Mo. Drinks all around. What with a crazy get-up, Barn? I got me a part-time job working as a sanitary at the mall. Wow, can I do that? Well, I don't know. They're pretty selective. Do you like children? What do you mean? All the time? Even when they're nuts? Dancer, Mm-hmm. Prancer, Mm-hmm. Nixon, Comet, Cupid, Donna Dixon. Sit down, Simpson. And what would you like, little boy? You're not really Santa, Tubby. Why, you little... No, Homer. If such an emergency arises, you just tell them Santa's very busy this time of year, and you're one of his helpers. Oh, I do that one too. Homer, why are you 7 hours late? Not a word, Marsh. I'm heading straight for the pub. Homer, my sisters are here. Don't you want to say hello? Hey, you!
Oh, yeah? Well, I dare you to yank his beard off. Ah, touche. I hope you feel better, Santa. Oh, I will when Mrs. Claus's sisters get out of town. Thanks for listening, kid. Vil du fucking med din neve? Hey, Santa, what's shaking, man? What's your name, partner? Little partner? I'm Bart Simpson. Who the hell are you? Well, let's not get mushy, son. I still have a job to do. Hey, little one! Nå jo, jeg skal jo lige have de to, Sebastian og Tinka Sander, ind i deres bur, Ah, son, inden jeg kan tage over i netværk 29. Receiving a big fat check for a job well done. Simpson, Homer, here you go. Come on, son. Let's go catch this baby and get present for him. $13! Hey, wait a minute. That's right, $120 gross. Less Social Security, less Yes. unemployment insurance, But- less Santa training, Santa less training. costume purchase, Wait a less minute. beard rental, less Christmas But- club. but- See you next year. Oh, Come on, Dad. Let's. name is Whirlwind. 10 to 1 shot. Money in the bank. Oh, come on, Dad. This could be the miracle that saves the Simpsons Christmas. If TV has taught me anything, it's that miracles always happen to poor kids at Christmas. It happened to Tiny Tim, it happened to Charlie Brown, it happened to the Smurfs, and it's gonna happen to us. Well, okay, let's go. Who's Tiny Tim? Jeg vil hellere vente til... Ja, selvfølgelig. Jeg vil godt lide min arbejde. Jeg vil hellere vente, de har flere mennesker. Helle? Har I på et tidspunkt har I flere masker eller sådan noget? Det skal jeg godt kigge, om jeg har flere. Ja. Grete, hun kommer også i dag. Nå. Hvor tit er det en gang om måneden, hun kommer? Eller? Nej, det er sådan varierer lidt. Det varierer lidt. Hvornår hun kan, og det er Så jeg aftaler bare fra gang til gang. Ja. Men højre får jeg de der, hvornår vi skal ned til søvn, så... Hvornår er det, skal det ned første gang på mandag? Men han sagde, Men det, han sagde til mig, at han ville sende et tidspunkt nu. Det sagde han til mig. Er det så der, I skal give ham fødselsdagsgave? Ja. Ja. Det er det. Min mor, og jeg skal have den over for min mor af. Ja. Den skal jeg hente dag jeg nok, måske en fredag. Og så skal I derned en gang mere inden jul, hvor I så kan give ham julegave? Ja. Det er lige for gode måneder for ham, november og december, Ja, og så har I gaver med begge gange. Det er det. Ja. Jeg har købt en powerbank, hvor vi spejser tændelig. Mm. Det koster 300 kroner. For dig, Christian. Ja. Så. Ja. Det havde han ønsket sig. Ja, det havde han. Mm. Så den kan han oplade 6 gange, før vi skal lade så. Okay. Nå, det var en af de gode. Han har jo fået alt muligt. Han har fået gamer-ting, han har fået gamer-tastaturer, gamer-høretelefoner, gamer-mus og alt det der, han er blevet i. Man kan falde lidt ned. Ja, når han kommer til stykket, så er det der, hvor han har sidder med sin den nye gamer-høretelefon, og så sidder han enten sidder og spiller iPad, eller så en iPad eller computer. Og så er den grøn. Ja. Så er den lysegrøn. Hvad for en af lysegrøn? Powerbank. Ja. Kan han godt lide grøn? Det ved jeg ikke. Nå, det kunne godt være, at han lige havde yndlingsfarve. Jo, han kan godt lide. Han kan faktisk godt lide blå, men... Blå? Ja. Nu synes jeg, at den er faktisk meget pæn. Ja. Ja, man skal heller ikke have alting i blåt, fordi man godt kan lide blåt, men det er meget godt at vide, hvad farve man hinanden godt kan lide, når man skal... Ja, nu går jeg ikke blå, så... Nej, men jeg tænker også, man skal jo også passe på, ikke at alting bliver blåt, og grøn og blå er faktisk pæne farver sammen. Ja. Synes jeg. Det der plastik-ting. Nå, men powerbank er da også en god idé, når man har så mange af de der maskiner og sådan noget. Ja. Men jeg snakker om, at jeg vil have sådan en, så han kunne lade sin telefon om, når den blev tør. Ja, det synes jeg også er en god idé. Ja, for det er hver gang, når der bliver ringet til ham, så tager han, så når han ikke har taget den, ellers så er den død for strøm, eller... Det er garanteret, fordi han spiller på telefonen også. Nej, han har ikke nogen spil på telefonen. Nej. Han har ikke nogen spil på telefonen, det har Shannon for... Så er det bare, fordi han glemmer at putte den i opladeren til. Det har Shannon for sagt, at det ikke kommer til at være i hans telefon. Fordi jeg tror ikke, for det er så vil han sidde med den. Hele tiden. 24 timer ligesom med spil. Ja.
Så det er fint nok. Syndromer, der er du heller ikke helt voksen endnu. Jeg kunne aldrig finde på, når jeg var ude nogen steder, at have min telefon liggende på bordet. Men mindre jeg ventede en eller anden meget vigtig opkald fra en læge eller et eller andet. Jeg kunne aldrig finde på at have min telefon. Her er jeg jo nødt til det, det er jo noget andet, ikke? Men min egen telefon er aldrig fremme, når jeg er ude sammen med nogen. Hvis jeg er på restaurant, eller hvis jeg er på besøg hos nogen, så er den altid på lydløs, når min telefon. Men der er også noget, hvis jeg er ude på en restaurant eller hjemme hos nogle andre. Ikke helt rigtigt, Christian, fordi du har rendt mange gange, når vi har været ude, fordi din telefon ringer. Jamen, så kan jeg bare sætte den på lydløs. Ja, så har du de der i ørerne og sådan nogle ting, så du render alligevel, fordi du tager telefonen. Altså, Jeg har ikke noget i ørerne. Og i går, i lørdags, der havde jeg jo gæster jo. Ja. Så Lærke, hun gemte sig hele dagen. Må jeg spørge, hvem du havde på besøg? Min storebror og Simon og... Så det er endda nogen, hun kender? Ja. Hun gemte sig. Ja. Hej Simon. Det kan godt være, at du skal overveje, om det er synd, hun er til. Og også det der med, hvis hun overfalder nogen og sådan noget. Hvis hun fortsætter med det, kan det godt være, at vi skal overveje det. Jo, der har jeg givet en sidste chance nu her. Ja. Ja, fordi hun er jo god nok over for dig, når det kun er dig, ikke også? Og for det meste er det jo... Altså mine forældre har også en kat, den kan også godt finde på at krasse ud efter folk, men hvis vi lader hende være, så gør hun ikke noget. Hvis man skal bare lade være at gå hen til hende, og lade hende selv komme. Hvis hun vil kæle, skal hun nok selv komme. Og det du fandt ud af, det der med, at man bruger den der er åben, før man så hul på en ny. Og Maria, du har fået flyttet ørerne? Det har hun. Ja, og det ser du først nu. Må jeg lige prøve at se en gang? Det havde hun altså også sidst, du så hende. Ja. For det havde hun altså i sidste uge i klubben. Så havde hun også fået åbnet hår. Er det rigtigt? Ja. Så jeg tror også, du skal have briller. Det havde du ikke, fordi sidst vi så svarene. Nå, var du her ikke i torsdags? Jo. Var du her i torsdags? Var du her i torsdags? Nej, jeg var her ikke i torsdags. Var du syg? Ja, der var til det møde, ja. Ja, det er rigtigt, der havde jeg travlt. Så der havde du ikke tid til at lægge mærke til noget? Jeg havde ikke mærke til noget. Der var en del, og vi skulle være deroppe klokken... Var det klokken 10 eller 11? Der var meget stress på, ikke? Og der var rigtig meget stress. Bare brugt på en fredag. Ja, det er klart. Ja. Men jeg synes, de blev rykket lidt opad i ørerne, Maria. Det er fordi, så er der bedre plads til, at vi kan hive dem lange. Ja, det er rigtigt. Så kan det der skal være spids på. Må jeg prøve at se, om munden kan smile? Det kan den så. Der skal være spids på. Det er fordi, du er så fræk. Ja, Simon han har skrevet til mig, at du har lagt penge til mig, ikke? Ja. Ja, jeg tror altså, det er for mange, du har lagt, men vi kan lige, jeg kan tage kuverten med, så kan vi lige regne på det i morgen nede i klubben, når vi ser, fordi det var nok fordi, du også købte noget på Klods dernede, og du måske har givet for mange penge. Ja. Jeg havde glemt, det var mange, der skrev. Men jeg kunne sikkert skrive det, ja. Men fordi at for maden var det 70 kroner kun. Det gør han altid. Peter, han laver det. Er ikke rigtig rart? Jo. Er du klar, hvor mange kærester den mand har? Rigtig mange. Ja, på samme tid. Ja. Han har også i Polen. Der er også i Polen, ja. Der har han en del, og i Thailand også. Ja. Er det ikke rigtigt, Peter? Du har noget siden i næsen, du lige ud på toilettet og fjerne det. Ja. Hvis du vil. Det er ulækkert. Det er det. Men det er meget rart at få at vide, når man har noget siden. Men det er ulækkert. Maria, så går vi ind og ringer til lægen, og så gider jeg så ikke en lille ballade med dig, vel? Der er ikke